Ja, ja, mor, næsemor. Jeg skal nok lige tage min næsemad, inden jeg skal ind og høre, hvad vores næsefar har at fortælle af nye historie. Ja, det er jo kun jul en gang om året. Det bliver nok godt nok spændende at høre, hvad han har at fortælle. Altid spændende. Ja. Sådan er værre. Goddag. Goddag, Tom. Ja, så er I kommet, mine små nissebørn. Ja. Er du klar til at skal til at læse skal fortælle jer en ny julehistorie? Ja, det er også kun jul, jo. Og så er det, som I ved, bare så læser jeg en julehistorie. Ja, på min virkelige verden. Ja, men så lad os bare begynde. Så er det også vigtigt at begynde. Ja. Som I ved, min kære nissebørn, så har jeg rigtig meget travlt her op til jul. Ja, der er det. Ja, man skal diskutere, hvor bor julemanden hen. Ja, han bruger det selvfølgelig på Nordpolen, men har selvfølgelig også værksted i Grønland, så han det jo. Kommer tit der og ser til mit værksted. Men nok om det. Ja. Det er sådan, min ikke er bare nissebørn. Jeg har meget travlt nu, det ved jeg, som min nissebørn har. Ja. Men jeg har selvfølgelig også gaver med. Det skal man da have med noget jul. Ja. Og i dag har jeg taget den her med. En lille bitte gave. Ja. En nissegave. Tænk, den er tom. Men det er fordi, man kan ønske i den her lille pakke. Der kan man ønske, så kan ønske det selvfølgelig også kan opfylde sig. Forhånd mig selvfølgelig det, som man ønsker sig. Ja. Men i dag, så, mine kære nissebørn, så er vi jo klar til at fortælle et juleeventyr. Ja, det er vi jo. Og det er godt. Ja, se, det drejer sig om en dreng, som faktisk også er en god dreng, vil jeg nok sige. Han kom på lidt af et eventyr. Så jeg synes bare, vi skal starte det her. Han kom på et godt eventyr. Ja, han boede i en lille landsby. Helt alene. Nede i Danmark. Ja. Han havde mange spændende opgaver. Ja. Både i skolen. Men i dag, så kom han til at rejse. Tilbage til middelalderen, tilbage til vikingetiden. Ja. Hvordan det går, det vil jeg lige at fortælle jer. Det begynder med.
Goddag alle sammen, og velkommen til den her store prøve, hvordan man kan blive. Og hvis man klarer at finde de her fire stykker papir, så bliver man den nye vikingkonge. Så gør jeg klar, og pak i morgen skal I gang med jeres prøve. Og turen går igennem skoven, og ender her igen, når jeg har fundet alle fire stykker papir. Den der når kommer først, bliver den nye vikingkonge. Er der nogen, der melder sig? Ja. Og dig der, og dig. Super. Jamen, så ses vi bare her. God fornøjelse. Og der må snydes, og hvad er det nu med for. Men husk at komme med alle fire stykker papir, før man kan blive vikingkonge. Ja, se hvad vi har fanget. Se hvad vi skal have spist i dag. Vi skal have ham der drengen der. Han ser godt nok lækker ud. Ja, sådan er det, når vi små trolde. Ja, så skal vi nemlig spise voksen store mennesker. Åh, han må smage godt. Jeg må hellere få hende nogle flere gulerødder. Det kan jo være, at de kan være spændende. Om de her også smager godt. Ja, med. Ja, cocktailmenneske i gulrødsovs. Det lyder meget lækkert, min tand. Og så kan vi spise ham. Ja, han må smage rigtig godt. Jeg tror, det er små trolde, der er ved at spise mig. De står derovre ved at lave mad og griner af mig. Men jeg er alt for stor til den tynde. Jeg er alt for stor til den her guld. Ja, yeah, det vil skære mig ud bagefter, og ja, der er det kommet godt. Jeg må se at komme fri og komme videre med det. Med at finde det næste stykke papir. Ja, nu har jeg endelig fundet de her stykke papir. De fire stykke papir har jeg fundet nu. Så nu går jeg tilbage, og så kan jeg nemlig blive vikingkongen. Jeg må hellere komme tilbage, for jeg ved, at de andre er også ude efter dem. Jeg er tilbage til vikinglandsbyen. Så finde dem.
så er jeg kommet til weekendens skov her. De bor lige hernede, så nu vil jeg nære aflevere de 4 stykker papir på den. Og så er jeg på en weekend kommet. Men så vil jeg også finde ud af, at jeg kommer hjem. Men jeg har set den her lystråd, så jeg tror, jeg går ind i den, så kommer jeg faktisk hjem. Så du går ned og afleverer den, og så ser jeg, at den lystråd, så jeg kan komme hjem. Så er I alle sammen tilbage, og vi har jo fundet den nye vikingkonge. Tillykke med det. Den unge dreng kom med alle 4 stykker papirer. Så han er den nye konge. Så vil du sige noget til folken? Ja. Jeg synes, det går nogen rundt og spørger mit hus. Hvad er det for noget? Jeg synes, de flytter på mig. Hallo, er der nogen her? Er der nogen, der spørger her i mit hus? Hvor er min sko henne? Hvem har taget min sko? De er bare lige her. Ej, det må være det der spøgelse. Skulle vi særligt have købt det hus. Farfars tip, min oldefar, nu har jeg vist fundet min oldefars hule og det rumskib der, så nu vil jeg tage ud i rummet, for jeg har faktisk fået lidt kurs, min farfar fortalte lidt med, hvordan jeg kunne flyve, så nu tager jeg ud i rummet, og der ser man nogle skugger, jeg skal banke, man ved jo aldrig, hvor man kommer hen, om der kunne være nogle skugger på den planet der, så nu tager jeg sted, så nu rejser jeg, og heldigvis så er der også en rumdragt, jeg kan tage på, så det er jo bare rigtig godt, så nu så gør vi sgu klar til at flyve, og så fordi jeg har hørt, at der skulle være en planet her, som jeg lige skal ned og besøge. Og der har jeg også min lille knaller med, og har mit rumtøj på, så kan jeg nemlig lige... jeg er nok først kommet der, når det er ved at være aften eller mørkt. Så lander jeg nok der, eller bliver beamet ned, og så derefter, så kører jeg lige en tur på planeten, ja. Så nu tror jeg, at... Så er jeg vist klar til at tage afsted ud i rummet med min nye rumskib. Så nu flyver jeg, og så skal vi ud og se noget. Ja, så flyver vi op ad i rummet, og så er vi vist op i rummet. Og så kan vi i hvert fald kigge ned på jorden. Det er godt nok lille der, hva? Ja, det må jeg nok sige. Nå. Nu kan jeg slappe lidt af, og så kan jeg finde min rumdragt, og så skal jeg ned på planeten lidt senere. Og så skal jeg se, hvad det er for en planet, så jeg må hellere få fundet min rumdragt. Nå, men nu er jeg i hvert fald kommet til den her planet her, så nu må jeg hellere få min kæledræk på og gøre klar til, om jeg skal bibes ud og få min hjelm på. Og så er min knaller allerede dernede, så jeg må hellere komme afsted for min kæledræk, og så komme afsted til den planet. Rumhjelm. Og så må jeg hellere blive beamet ned på jord, eller på den jord, planet jord. Se, hvad vi finder dernede. Yes! Så er vi klar. Så må jeg spørge beamer ned til min knaller.
Men det var da et godt lille eventyr, hva? Det endte lykkeligt. Ja. Yeah. Men nu synes jeg, min kære Nisseberg, at nu skal vi have noget at spise. Ja. Yeah. Jeg tror, min kone, hun har lært noget godt mad. Jeg trænger til at få nogle kilo på, inden jeg skal ud med alle de her julegaver. Ja. Og jeg giver også drengen, som har også et rumskib flået rundt, også en julegave hver gang til jul. Ja, ja, vi hilser på hinanden, og det er hyggeligt. Nå, men skal vi få nu at spise? Glædelig jul, Minika.